Her vil jeg besvare opgave 12. Det er fra sættet 1. juni 2010 matematik på B-niveau. NAT her, det er antallet af personer, der er influenzaramte T-døgn efter epidemiens udbrud. Vi skal tegne grafen for NAT, når T er mellem 0 og 25, hvor både 0 og 25 er med. Og så skal vi bestemme antallet af influenzaramte 5 døgn efter epidemiens udbrud. Jeg går over i Jens Beyer og opretter en opgave her, som jeg vil omdøbe med det samme, til opgave 12. Og så inde i opgavearket her opretter jeg et notefelt. Jeg skriver lige lidt indledende tekst. Sådan her. Da jeg skrev funktionen, så skrev jeg divideret med, og så satte jeg en parentes. Det er for at sikre, at det hele her kommer ned i en nævner, når jeg nu markerer det og skriver Ctrl-M. Det bliver stadig ikke helt kønt, og det er fordi Inspire ikke så godt kan lide vores komma her. Så det sætter vi lige, retter lige til manuelt. Sådan der. Sådan ligner funktionen, det den skal. Vi skal nu til at tegne en graf, og det vil involvere en del små problemer. Et af dem er, at den her funktion er beskrevet ved t. Og I kan se herover, at den vil jo gerne have den beskrevet i termer x, og så ved funktionsudtrykket. Og det kan vi ikke bare lave om til t, af en eller anden mærkelig årsag. Så derfor skal vi have defineret vores funktion i termer af x, det er vi simpelthen nødt til. Så vi skriver den ind som n af x, kolon lige med, og så 800 divideret med parentes 1 plus 99 gange vores e. Men nej, sådan må vi ikke skrive e. Vi skal vælge et e heroverfra, fordi e er jo ikke bare e, e er Eulers tal, og det har den programmeret ind som en bestemt konstant. Så kan I se, at den bliver også fed, når vi brugte den. Det er den, vi skal opløfte i minus 0,5x, er det nu. Husk endelig det her med, det x, vi har skiftet til. Nu kunne vi godt tegne grafen, det kan vi godt lige gøre. Jeg skal lige huske at have indskrænket min definitionsmængde. Men jeg vil først lige vise, hvordan den ser ud, hvis vi ikke gør det. Så går vi herover, og vi skal nu have vores graf indtastet. Så heroppe. Hvis ikke den her kommer frem, så kan I bare trykke på tabulator-tasten til venstre på tastaturet. Eller man kan højreklikke og sige vis indtastningslinje. Sådan der. Jeg skriver n af x og retur. Og så har vi vores graf. Og er det nu sådan, som den ser ud? Vi kan prøve at kigge lidt. Ja, det ser det ud som, ikke? Men det er forkert. Den ser ikke sådan derude. Det er ikke et retvisende billede af, hvordan den her graf ser ud. Det kan vi forvisse os om, hvis vi prøver at zoome en lille smule på den. Og her vil jeg lige vise jer den her, der hedder A Zoom Fit. Den kan virke. Den kan være meget god at starte med, for så får man sådan en lille overblik over, hvor grafen er. Men den er ikke altid helt smuk. Det skal jeg også vise jer lige om lidt. Men den vælger jeg altså at gå helt op til 617, hvor vi startede med kun at gå op til 22. Den viser ikke hele grafen, og det kan I se, hvis jeg lige hiver den lidt herud, og hiver den lidt længere ned. Fordi den laver nemlig sådan en der. Og det er det mønster, der er det interessante at få frem. Godt lige zoome lidt mere. Der er altså nogle elever til eksamen, de afleverer en graf, der ser sådan her ud. Fordi de ikke ved bedre, kan man sige. Det er jo synd, fordi det her er ikke noget, der giver ret mange point, hvis man bliver bedt om at tegne grafen. Nå, men lad os lige prøve nu at få indført vores definitionsmængde. Fordi vi vil heller ikke have den her ud for negative tal. Vi husker jo, at t skulle være større end 0 og mindre end 25. Det skal vi lige have indført her. Det gør vi ved at gå ned og vælge en lodret streg, og sætter vi der efter brøken. Så skriver vi den her 0, og så skal vi sige mindre end eller lige med x i det her tilfælde, som igen er mindre end eller lige med 25. Så har vi fået indskrænket vores definitionsmængde. Og da jeg trykker retur, kan I se, at så fjernede den de negative her. Så vi kan lige igen prøve at lave en zoom fit og se, hvordan den takler det nu. Ja, den kan stadig ikke rigtig helt finde ud af det. Men det er dog bedre end før. Så vi kan lige hjælpe den lidt her. Trækker ned her.
til vi får vores karakteristiske svingning. Sådan der. Så begynder der lige noget. Vi skal lige ud til 25, så vi får vist hele vores definitionsmængde. Og så slutter den der, kan I se. Cirka ned ved 25. Så har vi et lille problem, nemlig at den skulle være beskrevet af t, så det er jo ikke smart at aflevere det, hvor det hele står x. Altså, den går fint, hvis I skriver, at I jo har prøvet det, og I kan ikke få det til at virke, så nu må I altså skrive den med x, men I ved godt, bla bla, det med t. Men man kan godt lige gøre det lidt pænere. For det første kan vi jo lige skjule den her, for vi har jo kun én graf. Den her nede, den kan vi godt lige ændre. Hvis man dobbeltklikker på den, så kan man skrive t. Og så ligner det da i hvert fald lidt mere den her oppe. Og så er der noget egentlig lidt mærkeligt. For prøv at se, hvis jeg nu går ind efterfølgende og skriver t her på de relevante steder. Retur. Ja, så ændrer den faktisk ikke grafen herovre. Det vil sige, at hvis jeg lige kan herover trykke på tabulatoren, og vi kan lige gå op, begynde med pil opad og se den, så er den altså stadigvæk tegnet ind af x, som jo ikke længere eksisterer. Så det må være sådan en lille programmeringsbøf. Men det betyder jo ikke noget, fordi lige nu har vi i hvert fald en pæn opgavebesvarelse, hvor funktionen står her, og vores graf er tegnet, og det er den rigtige uafhængige variabel. Og t var jo døgn, så vi skriver egentlig bare n af 5. Og så får vi 87,6, og der kan vi jo sige, at så må vi sige, at der er i hvert fald mindst 87, der er influenza-ramte. Jeg må hellere skrive noget refleksivt her. Vi får at bestemme. Antal influenza-ramte. 5 døgn efter udbruddet. Indsættes. T lige 5. Det gør vi. Der er altså 87,6576. Og så kan vi godt skrive, det vil sige 87 influenza-ramte. Fem døgn efter udbruddet. Det er den opgave. Nu skal vi bestemme en mærke af 12, og hvad det tal egentlig fortæller. Det er relativt hurtigt at gøre. Jeg må hellere lige skrive det her af opgave A. Og vi skal have opgave B. Bestemmer en mærke af t. Går vi op i matematikskabeloner. Vælger vores differentialkoefficient der, og skriver en mærke af t, kolon lige med den der. Jeg definerer nu en mærke, den kan ikke finde ud af mærke, så jeg gør det sådan her, af t, kolon lige med vores differentialkoefficient udført. Og nu kan jeg så finde en mærke af 5, og det bliver 39. Så skriver vi, at det er jo væksthastigheden, så efter 5 døgn kommer der 39 influenza-ramte til per døgn. Godt skrive, det er væksthastigheden. Det er meget ret lige at få det ind, så man viser, man ved det. Nu har vi et lille problem, som var, at vi kom til at træde over hvad der var af plads. Og det er ikke ret stort et problem, så vi løser det i det her tilfælde ved at flytte lidt på, hvor de her to skærer hinanden. Vi kan gøre sådan der, så kan det være der. Jeg vil gerne have denne her væk. Det ved den ikke. Så gør vi noget andet. Vi laver lige et linjeskift, så vi får den her derop. Og her var også en, vi kan spare. Sådan der. Fordi vi er nødt til at sørge for, at vi kan have tingene i et ark.